Hej alle sammen, og velkommen til episode 8 af min skiveserie. Beklager lige ventetiden over, det er gået så lang tid, men jeg har lige igen haft en masse lave. Men nu får jeg episode 8, og jeg lovede jo en update fra Midtjylland-kampen, kampene i Dansk Cup. Jeg er kommet til semifinalen i den, og I får kampene fra de seneste 5 kampe med, blandt andet i 2 Midtjylland-kampe. Så bare lige for at friske det op til jer, at I får mål og highlights fra de seneste 5 kampe. Men hvis vi skal snakke lidt om Dansk Cup, så bliver jeg slået ud med et brag. Vi starter her på hjemmebane, hvor jeg taber 1-4. Det er jo fuldstændig dominans fra Midtjyllands side. Altså jeg kunne ikke gøre noget som helst. Jeg prøvede, spillere prøvede. Men her var der helt klart bare en niveauforskel. Helt klart. Og det resulterede i, at de vinder 4-1. Så jeg tænkte allerede der, nu er det sgu for sent. Nu kan jeg ikke nå noget som helst. Men selvfølgelig, jeg er stolt af at nå selv til semifinalen. Det er jeg selvfølgelig stolt over. Men det er selvfølgelig også træls at tabe så stort over til, når man et eller andet sted føler, at man har chancen for at gå overrasket, ikke? Og så blive slået ud så stort her. Det er sådan lidt, det går lidt ondt. Det gør det. Så der tabte jeg 4-1 på hjemmebane. Så kan vi lige prøve at se, hvordan jeg så spiller på udebane. Der taber jeg så 2-0. Der er også igen dominans. Jeg prøvede. Sådan jeg overloaded helt vildt. Jeg prøvede at pump ball to the box, og jeg gjorde virkelig alt for bare at få den pissebold i mål. Men det kunne de ikke formå. Og jeg mener, at Midtjylland får 2 kontra, og så scorer de på mål af Sylvester Bund og Peter Andersen. Så overall, så kan jeg sige, at jeg er stolt over at komme til semifinalen. Det er virkelig godt. Det havde jeg overhovedet ikke regnet med. Overhovedet ikke. Så jeg tror faktisk heller aldrig prøvet det i FM-mæssigt. Det tror jeg faktisk ikke, jeg har prøvet. Så det er også lidt, det er lidt stort, synes jeg. Men og det sagde jeg også i medierne, at jeg er bare bæret over, at jeg kunne, og jeg er stolt af mine drenge, at de kunne nå så langt. Det er selvfølgelig det. Altså det er sgu fint nok, det her. Det der har altid været hovedprioritet for mig, det er ligaen. Og vi skal kigge på den, så ser det heller ikke så godt ud igen. Jeg har godt nok vundet 6 par kampe i hjemlig liga, der har jeg godt nok, og det er godt nok godt lige, nu kan vi se. Jeg har 35 point, 11 kampe, 2 uafgjort, 5 tabte. Det er virkelig lige i år, og der er nogle kampe igen, så altså matematisk så kan det godt nå det. Men altså de Jammerbugt og Ringkøbing Rishøj, de er altså også nogle gode hold. Det er nogle svære hold at slå. Så altså hvis jeg skal være realistisk, så tror jeg ikke. Jeg tror desværre ikke det bliver i år. Men jeg kæmper, og nu har jeg heller ikke Dansk Cup at koncentrere mig om. Nu har jeg kun ligaen, som jeg skal koncentrere mig om, og det vil sige, at jeg heller ikke får så mange trætte spillere fra cup-runder og alt det der fis der. Så nu er der kun ligaen at koncentrere sig om, og nu skal jeg bare sørge for at vinde nogle kampe. Så jeg tror det sådan set var det update. Eller hvad mener jeg vil se? Jeg har ikke hentet siden. Jeg tror ikke jeg har hentet noget nyt. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror jeg er lidt om på træningsstaten her. Ja. Jeg har blandt andet fået hentet nogle views inde på Passion for Football Manager, passionforfm.com. En virkelig god hjemmeside blandt andet, hvis I gerne vil downloade skins og graphics og alt sådan noget, og tips og fede artikler omkring Football Manager. Det skal jeg nok lige skrive ned i beskrivelsen. Hjemmesiden. Det er virkelig en god hjemmeside. Virkelig god hjemmeside. Jeg har tidligere været gæsteblogger der på i meget kort periode, men alle mine blogs de er der ikke mere. Så det er en rigtig god hjemmeside. Jeg vil gerne anbefale den til jer. Men jeg mener faktisk, at jeg har fået hende lidt herinde under trænerstaffen. Alle de der regions, det gider jeg simpelthen ikke. Jeg synes det er så grimt. De der plastikhoveder der. Det er først længere hen i spillet, jeg vil gøre det. Så giver det mere mening, synes jeg. Men jeg vil gerne hente nogle rigtige spillere, eller rigtige trænere, og der er blandt andet hentet nogen her. Så det begynder at se nogenlunde godt ud, også mit trænerstaff. Så jeg har blandt andet det her, jeg vidste faktisk ikke, det var Henrik Tømme Pedersen, jeg havde som
BG manager. Det vidste jeg faktisk ikke. Men han var jo en genial angriber dengang. Vi havde Seo og Bolton var han også i jo. Det er fedt at have ham, synes jeg. Han kunne jeg godt tænke mig også at signe som assistent manager, i stedet for ham, jeg har nu. Michael Madsen, han gør det så ret godt. Ja, det er blandt andet min nye Michael Madsen her. Han har fin, god stats, mandskabsbehandling. Det er den der, man går meget op i, når det er assistent manager rolle. Så nej, jeg synes bare, vi skal videre. Vi skal videre til sind og mål. Og næste episode, det kommer nok efter 1, 2, 3, 4, 5. Efter Ringkøbing-kampen, så får jeg i episode 9. Ikke? Så det vil jeg selvfølgelig også gøre. Du trykker subscribe og like, hvis du gerne vil se mere af den her serie. Vi ses.